Hej og velkommen til Magnus Asp, den strejs YouTube-kanal. Min YouTube-kanal. Og nu vil jeg lige fortælle, hvad jeg har lavet en gang i ugen. Jeg har hygget mig sammen med mine forældre. Hvad lavede jeg i weekenden? Der var jeg ude på Nilfisk søndag, og så var jeg ved at lave noget kloak og på vores badeværens lørdag. Og så de sidste mange dage har jeg bare lagt herhjemme og fået energi til mig. Og så nu her på en weekend, der skal jeg over til min storebrors 30-års fødselsdag. Det skal lige sige, så er blevet 30. Og hvad har jeg lavet i dag? I dag har jeg bare været inde i byen og hygget mig. Og gå derinde lige stille og roligt og slappe af. Og få lidt luft til kinderen, som man siger. Hvad har jeg mere at lave? Hvad skal jeg lave i morgen? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke helt lige nu. Måske skal jeg ud og gå en tur bare her i Nørresundby-området, men jeg lover ikke noget. Og jeg skal lige huske at sige en ting. Husk lige at trykke abonnere. Og det er altså gratis, så det er ikke noget, at man betaler penge for. Det er gratis. Man skal bare huske at trykke på klokken. Og så skal man huske at trykke, så man får alle. Ja, så skal man huske at få alle nyhedsupdate, hver gang jeg lægger en video ud. Jeg skal i hvert fald til København her i weekenden. Jeg tror, hvad skal jeg så mere? Det ved jeg ikke. Jo, i dag der skal jeg fortsætte med at lave kloak, men det er så ikke over. Det er så ikke over på badeværelset. Det er så ude i vores køkken, den er gal nu. Vi må lige se, om vi kan få rettet op på det. Jeg skal nok komme med en nyhedsupdate. Det var alt for nu. Husk at trykke abonnere.